Gennemdesignede minirenseanlæg VS BioClean renser effektivt og lever fuldt op til myndighedernes krav om udledning af spildevand i dag og mange år frem. Water System har samlet hele anlægget i én tank, så vi graver kun ét hul på din jord. Det sparer plads, tid og udgifter. Det er nemlig sådan, vi har tænkt det. Billigere og bedre for dig. Vores egne montører sørger for det hele, når systemet skal installeres. De er specialuddannede og sikrer en perfekt og hurtig installation, så dit kvalitetsprodukt bare virker og virker. VS BioClean minirenseanlæg kan hverken ses eller lugtes. Danmarks smukkeste minirenseanlæg. Sammen passer vi på naturen. Tænk rent. Water Systems.